Bruxelles, tonight we go to hell. Planen den lyder på, vi skal på Delirium have 2.500 bajer. Så skal vi på strip, nej, så skal vi på casino, så skal vi på strip. Og jeg kan ikke betale mig til en skid af det. Jo, jeg betaler mig til det hele. Der er ingen, der sælger det. William skal til at slå Vissing på grund af noget privat.